Simon Kjær, så bliver det AGF den her gang. Det plejer aldrig at være specielt kønt, når vi spiller mod dem, men hvordan bliver det den her gang? Men forhåbentlig bliver det en sejr til os. Altså nu skal jeg helst ikke score igen, som Bav han lige råbte. Det skulle helst være i et andet net i hvert fald. Ja. Men jeg håber selvfølgelig på, at det kan være en god spilkamp fra vores side, og så selvfølgelig en sikker sejr. Ja, fordi at nu skal medaljerne sådan helt sikres, sådan at OB ikke kommer for baghjul. Vi skulle smide det. Ej, det må ikke ske. Altså, nu har vi 2 kampe, og det skal selvfølgelig afgøres i morgen. Der er ingen grund til, at vi skal over til Nordsjælland, og at det kan være en 50-50 kamp derovre. Nej. Vi skal bare ind og afgøre det nu, og det skal vi vise vores styrke til nu, og det tror jeg også på, vi kan. Men vi har jo set nogle gange, når den store kamp har været spillet, så kommer de næste, de er sådan lidt svære at hive sig op til. Det bliver ikke noget problem den her gang. Det tror jeg ikke. Nu spiller vi på SAS Arena, har vi en forholdsvis god statistik, og med publikum i ryggen, så føles vi som vi er 12 mand, så det tror jeg nok, det skal gå i morgen. Men nu bliver det også så din sidste hjemmekamp. Er du sådan ved at få små solcreme på, han har sagt? Selvfølgelig, det bliver en trist dag i morgen også. Selvfølgelig, hvis vi vinder, så hjælper det på det, men den sidste kamp på SAS Arena, det er altid trist. Og jeg har selvfølgelig kommet til at savne spillere, fordi jeg synes, det er en god atmosfære, og man bliver altid taget godt imod, så det er selvfølgelig været så modigt farvel, men selvfølgelig, jeg håber selvfølgelig på at komme tilbage og spille på SAS Arena en gang. Selvfølgelig, jeg ved ikke, om det bliver for Midtjylland, men selvfølgelig en anden dansk klub. Ja. Men tak skal du have, Simon.